Hvad står du? En etter. Kan du slå igen? Kan du slå igen? Nej, dernede, den er der. Kan du slå, hvad slår du? En 4? Så er det fars tur. Toer, så er det dig. En 6'er. Så er det fars tur. 4, så er det din tur. Hallo, det er dig. Hvad slog du? Må jeg først se? En 4. Så er det fars tur. 4, så er det din tur. Ja, du, hov, et slag, du. Et slag. Et slag, du. En 5'er, skal vi sige en 5'er. Nu er det fars tur. Et 1'er. Så dig, fars Missen. Missen. Værsgo, nu er din tur. Hvad slår du? Så. En 1'er. Så er det fars tur. En 3'er. Det var nok heldigt. Hvad slår du så? Må se. Også en 3'er. Hvad dag? Så er det fars tur. Kan du slå en 1'er? Skal far hjælpe dig? Hup. En 4'er. Mm. Så er det fars tur. Og en 3'er. Er du blevet træt? Er det fordi du hele tiden taber? Du kan da godt lige slå en gang til. Her, sko. Så ligger den der. Hup. Den er jo lige her. Sko, en 3'er. Hvad siger du så? En 2'er. Skal vi se jeres foran en 1'er. Så er det din tur. Kom så. Kom nu. Slå. Hvad? Nej, du. Kan du ikke så spytte ud? Tillader de, at jeg sætter mig? Brune rejse. Brune er i ridehuset, for fienden er fri. Så jeg tænkte, nå, det var åbenbart til, at brusen allerede har fået det, og jeg tænkte, okay. Der, sko, der er den 4. Hvad vil du så gøre? Jeg vidste ikke, at det var din plads. Jamen, det var det vel ikke, før jeg kom. Jamen. Jeg sad bare og talte med Dr. Hansen. Skal vi sige det var det? Wrong fail. Jeg har inviteret Frøken Friis, fordi hun har bevægt mig så mange gode måltider. Hvad? Ja, wrong fail. Der kommer de jo også. Ja, jeg er i begyndelsen, da jeg kom til byen.